Lad os gå i seng. Godnat. Godnat. Filmer vi? Okay. God morgen og velkommen til... Mamma guys! I sidste afsnit, der sluttede vi af med, at jeg hoppede ned i lavaen. Og det var jo meget grineren. Men velkommen til en ny episode. Jeg har en masse sand. Fra sidste? Okay, så gå lige op og lave nogle vinduer. Så... Vi har ikke nogen ovn endnu. Åh nej. Ja, det skal vi. Det er vigtigt. Men som I kan se, så har jeg fået en ny texture pack på, og det er DokuCraft. Jeg vil sætte et link i beskrivelsen. Description. Det er faktisk ret nyttigt at have creeper. De graver? Ja, for en. Så behøver man ikke selv. Jeg har fået, lad mig se, 43 stykker. Ja. Du har vel en pickaxe? Ja. Okay. Øv her lige noget rødden. Flæsk. Sten. Jeg har nok aldrig så gerne vil have sten. Måske. Lalala. Hey, jeg går lige op og kigger i vores chest. Der er sgu en chest. Nej. Der er en workbench, den gider ikke til at tage. Wow. Der klarer jeg det perfekt. Jeg skal lige have noget råden flæsk. Nom. Ah. Hov. Prøv at lave en trap op, så det bliver vores mine. Ja, det var godt tænkt. Så skal vi bare have nogle vinduer. Jeg går ud og hugger noget træ. Hvorfor er der en workbench? Nå, det ved jeg ikke. Det var der ingen at så. Vi skal have nogle seeds, så vi kan lave en farm. Vi skal så meget finde melon seeds. Ja, vi har en svamp. Det var ikke mig. Har du... Ja, kan du lige give mig dine pickaxe? Ja. Fordi så graver jeg. Okay. Hvor er den? Jeg kan ikke finde den. Kommer du og kaster den til mig? Jeg har kastet den. Det er dumt på en kaktus eller sådan noget. Typisk. Ej, det gør den ikke. Jeg kan ikke finde den. Sådan skulle der blive væk, mand. Men så dør du. Det var ikke en god idé. Hvorfor fanden er den blevet sat på den måde, træder? Spørg det. Okay, vi skal have en ny pickaxe. Jeg ser, om der er noget... Træ her i vores kist. Det var i hvert fald nogle wooden planks, og så... Hov! Jeg skal bruge to af dem. Tag den der. Så er vi lige på grænsen af en ørken, og det... Ja. Det ser grimt ud hernede fra, mand. Huset? Ja. Ja, lige nu så ser det meget grimt ud. Det kommer det ikke. Det er ikke længe, det kommer til det. Har du noget træ på dig? Ja. Hov, det ikke er. Til at lave nogle vinduer. Ups! Nej, jeg har noget. Så dræbte jeg mig selv. Så bliver du nødt til at lave skråstreg bag. Det er man nødt til. Ja. Fordi vi spawner et helt andet sted. Ja. Jeg må heller lige sætte en sapling. Boom. Ja, det må du heller. Men de her pickaxe er dårlige. Skal vi sådan lave en hel side af huset i glas, eller hvad? Nej. Jeg synes altså, vi skal lave glas hele vejen henad her. Okay, så gør vi det. Kom til, så går vi.
sådan der. Vi stopper 16.00. Ej, vi stopper her 55. Ja. Vi er alligevel ikke nået så langt. Hey, hvad laver du egentlig dernede? Jeg spiser. Det sjove ved ørkenen er bare, at solen er her. Ja, det der, det var da meget klogt. Okay, så laver man lige sådan en rui. Jeg skal lige lave en stone pickaxe. Jeg har en. Ad, glasset er klamt. Så er der noget glas. Og 25, sådan der. Nå, men så sæt noget glas hernede her. Jeg synes bare næsten det hele skal være glas her. Ja, det er nice glas. Også glas heroppe. Ja. Altså, fortsæt lige fra her, ikke? Ja, jeg har forstået. Tre der, og så er der to her, og så er der tre til mig. Nej, der var kun en. Typisk! Så er der noget leder. Nej, det er der sgu ikke. Okay, så går jeg lige ned og graver noget mere. Det er bare, hvad vi skal indbytte op. Den er fyldt. Bak med den der. Så Magnus, så er jeg lige ved at grave noget sten. Okay. Oh shit. Det var lige hurtigere reflekser. Wow, man kan jeg næsten ikke se hernede. Tre minutter tilbage. Ikke godt. Hvorfor er det ikke godt? Fordi jeg kan godt lide at optage lidt sjovt. Men hey, så på et tidspunkt, så kan vi da lave en lang udgave af noget. 15 minutter. Wow, okay, det er nice. Wow. Så skal vi lige her. Hov. Sten. Hørte det lige? Nej, med munden. To. Du står i vejen, hørte dig. Ups. Hvorfor gjorde du det? Au. Det var ikke mig. Det var min usynlige ven, Ben. Du er der værd med at bygge den sidste der, okay? Fordi vi skal lige have pladsen her. Vi skal have noget mere sanding. Seriøst? Eller har du nok plads? Der er noget sand der. Ja, nu er der i hvert fald nok sand i, ikke? Ja, så kom lige en ny ind på vores server. Et lille træ. Og så er det jo snart tid til at sige farvel. Hallo, 15.55, der skriver du farvel, Magnus. Ja. Det job har du lige fået af mig. Er du spændt på at kunne skrive farvel? Skriv og sige. Ja, farvel! Så kommer man bare, det bare lige nu. Det ville bare være helt fundet. Så. Nej. To access. Nej, det blev så sekund til en. Så det gør jeg lige resten herinde. Og så nu, ja, Magnus. Så skal vi ikke. Så Magnus, farvel. Ses, mine venner. Nej, vent lige, vi stopper lige om lidt. Åh, så
Så har lige, så lige spildt nogle ord på farvel. Typisk. Du siger bare til. Skal vi lige lave om? Magnus. Nå. Nu. Jamen, farvel YouTube. Farvel.